svanetusser. Så skal vi ned og kigge, ikke? Ja. Når de kommer. Prøv at se, der ligger så stor en. De er lidt længere fremme, faktisk. Ja. Ja, hvor er det fint. Ja, se mig. Jamen, men mor, den kan ikke, den kan slet ikke komme ud. Jo, for de sidder og bare og kigger. Men prøv at se, når de bevæger. Se, hvor de sidder og bevæger. Og her under halsen, så siger de den der sjove lyd. Kan du se det? Puster han ligesom med halsen op. Hvad tror du, han siger? Kvak, kvak. Ja, det er da rigtigt. Han siger bare kvak, kvak. Det er da rigtigt. Jeg hører, de siger kvak, kvak. Ja, det gør det. Men de kan ikke sige kvak, kvak med munden. Du er jo en frø i børnehaven. Ja. Sådan der lyder det inde på jeres stue. Når man kommer. Kvak, kvak, kvak. Siger I alle sammen.